konstant udvikling. En udvikling, der på godt og ondt præger vores hverdag. En udvikling, der for de fleste af os gør, at vi bliver kørt til og fra arbejde. En udvikling, der giver os plads i hverdagen til gode stunder med familien og vores bedste ven, da vi slipper for mange timers vasketøj og rengøring. En udvikling, der gør det muligt for os at indkapsle nuet med blot et tryk på en knap, og på under et splitsekund kan vi forevige vores minder. En udvikling, der for længst har passeret vores fantasi og banet vejen fra jorden til månen. En udvikling, der er så uimodståelig og faktisk lige så umulig at undgå. Dengang mor stadig var en lille dreng, cyklede de fleste børn rundt, spillede på boldbanerne i området og legede udendørs. Et brætspil i dag er en sjældenhed hos børn. En hund vil de have, men kommer aldrig uden for døren. For doven til at gå, så du starter din bil. En fjern satellit, som der ligger i din sti. Fører til noget smukt, men du glemte dit smil. Da en tændt telefon fik blokeret for det fri. For de fleste mennesker er opmærksomheden, der kan bringes på de sociale medier i dag, blevet en vigtig del af deres hverdag. Børns sociale aspekter foregår rigtig meget via telefon og Facebook. Omkring 4 millioner sms'er dagligt. I det første halvår af 2010 lød antallet af sendte sms'er i Danmark helt op på over 18 millioner sms'er om dagen. Uanset hvor mange der er omkring os. Selvom vi i Danmark ikke er førende inden for fremskridtet på global plan, så er Danmark førende inden for forbruget af fremskridtet. I Danmark er det et krav at have en computer i skolen for at kunne følge med i undervisningen, og de fleste af os har en smartphone for at kunne følge med socialt. Men når vi ses, kunne vi sjældent være mere adskilt fra hinanden. Vores sociale kompetence bliver formindsket takket være vores forøgede brug af teknologi. I Danmark kan du ikke modtage et brev fra det offentlige, være på kontanthjælp, eller på nogen måde modtage en ydelse, uden det registreres på internettet. Selvom strømmen den svigter, og du afviger dine pligter, tager du din telefon for at sætte dig. Ikke for at hygge dig med de andre. For at sidde alene og sten, som du plejer.